Gå udenom. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har enten mor, for jeg var altid tilhuset sig et eller andet. På en eller anden måde, men også bruder sig. Rasmus. Kondi kunne også være en, der lige skulle. Og igen, Ejs er også rigtig god til lige at komme ned og få noget hjælp af dampen. Kondi er ikke så høj, så han er lige den høj, han er lige sådan. Jeg tror bare, jeg er rigtig. Kondi. Nu skal vi tage kig på maverne. Hvem har jeg? Det er faktisk et godt spørgsmål. Hvem er, har lange fingre? Det hele oplagte bud, det er jo hvis der ligger, er sådan en skål foran ham, så tror jeg også, at... Mikkel har også meget sultan, det er til at sige. Der vil ikke være noget tilbage i den skål, efter de to har... så er der ikke noget til os andre i mig. Skal vi lige kigge på Torsten? Det var ikke Kane. Altså, jeg tror, at Kim er et godt bud her, faktisk. Ja. Hvis det er nogle fysiske godter, måske noget... Fred. Altså, ja. Ikke fordi vi sidder her fatshame overhovedet, men Fred, han, når vi får altid kage om torsdagen til vores frokost, for han har altid en i hvert fald. Så, og de kunne kraftede mig også godt være der. Det skulle måske være en enkelt. Ja. Det vil jeg ikke benægte. Der skal være lidt til kaffen. Ja. Ja.